præsenterer prisen Årets Visuelle Udtryk. Kommer her Benjamin Lasnier og Emilie Lilja. Guldtuben! Hej det godt! Det er sindssygt at se, hvor meget det er vokset fra sidste år. Og vi vil bare sige, at det er en kæmpe ære, at vi har fået lov til at komme her og uddele prisen til det bedste visuelle udtryk. De nominerede er Rasmus Brohave, Johan, Morten Mønster, Flamesman One, Astrid Olsen, de to, der har fået flest stemmer, er Rasmus Brohave, Johan og vinderen er Johan! Fuck. Hej alle sammen. Tak fordi I vil komme. Jeg vil sige tusind tak for den her, fordi... Jeg ved det, hold da kæft. Jeg vil sige tak til min chef, Jens, der sidder dernede. Han er en kæmpe legende. Så vil jeg sige tak til min kæreste og min roommate Ged, også nogle legender. Jeg ved ikke, om mine forældre sidder og mine søskende og sådan noget. Min søster, hun skal være mor, og jeg har tudet i så lang tid, så jeg kan ikke lige græde nu. Så det er nok derfor. Men tak, fordi I har stemt. I er nogle legender hele banden.